Ja, hej og velkommen til HF og VUC Roskilde. Jeg hedder Jimmy Sander Hagen, og jeg er vicerektor og HF-uddannelseschef her. Jeg fortæller jer lidt om, hvilke HF-tilbud vi har her på skolen. Grundlæggende set har vi to forskellige HF-systemer. Vi har et enkeltfagssystem, og vi har et toårigt HF, der er bygget op om klasser. Selve HF-enkeltfagssystemet er meget fleksibelt, fordi der vælger du lige netop de fag, som du har brug for. Du kan vælge det som almindelige fremmødefag, men du kan også vælge nogle af fagene som e-learning-fag, der gør det endnu mere fleksibelt. Det er også muligt at sammenstykke et skema, sådan så du både har fremmødefag og e-learning i et og samme skema. Det andet HF-system det er den toårige HF, som vi også kalder HF2. Og her går man i klasser og følges ad i de fleste fag med sine holdkammerater. De foregår typisk i klasselokaler som det her, hvor man er i gennemsnit ca. 28 elever i en klasse. Vores elever i HF2-klasserne er typisk 16-20 år. Og det gælder generelt for begge vores HF-systemer, at de kvalificerer en til at søge videre ind på professionsbacheloruddannelser typisk. Hvis man har lyst til at søge ind på universitetet, så skal man tage et femte semester. Ja, vi står her ved vores hovedafdeling i Roskilde, som ligger centralt i byen, tæt på stationen og tæt på Stændertorvet. HF2 det kan man udelukkende tage her i Roskilde, hvor vi er nu, mens hvis man vælger enkeltfag, så er der mulighed for at tilmelde sig både i Køge og Greve og her i Roskilde. Inden for vores enkeltfagssystem har vi også nogle HF-pakker, som kvalificerer en til at søge ind på professionsuddannelser, såsom socialrådgiver, eller pædagog eller sygeplejerske. De varer typisk et år og kan tages både i Køge, Greve og i Roskilde. Vores kursister kommer med meget forskellige baggrunde. Nogle af dem har været i gang med en anden uddannelse, inden de kommer hos os, og nogle de har været ude og have arbejde. Men fælles for dem alle er, at de på det her tidspunkt nu er topmotiveret for at tage en HF-uddannelse, og de indgår i et voksenpædagogisk miljø, som vi er meget stolte af her på HF og VUC Roskilde. Vi glæder os til at se dig.